Sådan, her har vi den. Og som Gosul 2, 1100 watt. Og en rækkevidde på 70 km. Den ser utrolig godt ud. Jeg ved ikke, om I kan se det der lys der også der. Kommer med NFC-kort, som I kan se her. Rigtig flot display. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. En dythorn, og så har man blinkers. Der og der. Sindssygt gode bremser. Og så den går meget hurtigt i vej. Jeg tror, den er god til at lave wheelies med. Der er ikke så meget at sige end at tage en tur. Vi prøver først i Eco. Skal vi se. Man kan allerede mærke kraft i Eco. I Eco så kører den kører 17. Skal vi prøve at skifte gear. Eller den kører 18-19. Vi er sport. Der er rigtig meget vind. Så kører den. Vi kører mod modvind. Den kører 30 i sport. Og så prøver vi i... Oh my god, hvor det vind. Vi prøver i race. Man kan med det samme mærke det. Tophastigheden skulle være 45 km i timen. Så lad os se. Den kæmper mod modvind. Så det er ikke sådan, at det er et stort problem. Men i dag er det ekstra meget vind. Men ja, vi er på 39. Måske skulle vi finde et sted, hvor der ikke er så meget vind. Vi er på 41. Vi skal se. Vi er på 42. Den kæmper mod vinden, og det begynder allerede at gå hurtigt. I jer, som ved det, 41 eller alt over 35 km i timen. Den begynder at gå hurtigt på en elløbehjul. Jeg vejer de der 91 kilo nu. Så vi får se rigtig gode bremser. Rigtig gode bremser. Vi se. Ja. Vi er på 43 modvind. 44, 45 cirka. Med rigtig meget vind. Der er også en hack. Altså når I får den hjem, så er der en hack, hvor I skal unlock den, hvis I vil køre de der 45 km i timen. Skal vi se her. Vi prøver at slukke den. Okay. Så for at I skal åbne den, så trykker I power. I holder den inde. Og så nu, selv hvis den bliver stjålet, der er ikke nogen, der kan tage den. De bliver nødt til at have din NFC-nøgle. Eller hvis du lægger en kode der, så tager du den her. Og så tænder den, og den er altid i park, så hvis du giver gas, så kommer den ikke nogen steder. Du bliver nødt til at trykke på plus, for at komme op i en eller anden mode. Ja, når du skal så tune den, så er det sådan, at du skal holde begge bremser inde, og så skal du holde på minusknappen. Og så står der så, at du skal trykke en kode, og koden den kommer altid til at være 1-4 gange. Og så efter du har trykket koden 1-4 gange, så holder du ind powerbutton, og det er det, sådan unlocker til de der 45 km i timen. Du kan også gå ind i indstillinger i P-settings, hvor du kan så vælge, hvor god, acceleration skal være på den. Jeg har jo lavet den på max. Det er derfor, den går direkte. Så ja, det var det. Okay, lad os se. Ja, den fanger speeden rigtig godt nu. Der er ikke så meget vind. Vi er allerede på 44 km i timen. Ja. Det er noget helt andet, når der ikke er modvind. Det er en helt anden scooter. Hold kæft. Og ved I hvad? Den er virkelig behagelig. Altså virkelig behagelig. Er du vimmer, mand. Rigtig behagelig. Rigtig god komfort. Altså for
hvad er det? Jeg tror, det er for 4.000 danske kroner. Så får du alligevel meget løbehjul for pengene. Plus det er awesome. Det er jo næsten det samme som Kygorin. Awesome, de er bare mere premium kvalitet, hvis man skal sige det på den måde. Fjederingen, den er virkelig god. Rigtig god fjedering. Rækkevidde 70 km. Skal vi se. Ja, den kører rigtig godt. Utrolig godt. Ja, han fungerer fandme, mand. Jeg gør den. Okay, skal vi se. Nu kører vi mod modvind igen. Mange de bliver rigtig ustabile, når det er meget modvind. De begynder at få den der dead wobble, I ved, men den her slet ikke. Virkelig ikke. Og jeg så bare mindre. I får meget bedre power, end hvad jeg gør. Meget bedre power. Kører 40 modvind. Så ja, du kommer frem. Du kommer virkelig frem. Vi kører i 42 i modvind. Rigtig god komfort. Den har jo vejdæk. Jeg skal vise jer her. I kan se det her. Det her, det er god kvalitet dæk. Husk altid at pumpe jeres hjul til 50 psi. Det er det bedste. I skal aldrig køre jeres løbehjul lige ud af boksen med det samme. Kig altid på hjulene, hvor der står max psi. Pump den til det. Ja. Motoren der. God affjedring, som I kan se. Du har affjedring der. Du kan folde den ned, tage den med dig. Jeg har faktisk ikke gjort det før, men jeg tror du trykker på den her. Den blå. Og så gør du sådan her. Og så er det sikkert den her herover, som skal ved spoileren. Og så løfter du den. Det sidder ikke fast. Så løfter du den. Nej, 32 kilo. Det er galt. Er du en mand, så kan du godt. Er du en kvinde, måske. Sådan der. Og sådan klar. Lygterne. Så holder I en plus, tror jeg. Eller? Nej, I dobbeltklikker plus. Og så er de slukket. Men den her, den er på. Skal vi se. Dobbeltklikker, og så kommer lamperne på der igen. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det i solskin. Skal vi se her. Vi giver lidt gas. Ja. Den kan godt. Ja. Selvfølgelig, mand. Så ja, folkens. Der er god power i den her. En af de bedste komforter, jeg har prøvet. Utrolig billig. Jeg lægger linket ned i beskrivelsen. I får en rabatkode. Så bliver den automatisk billig også. I sparer nogle 100 kroner der. Jeg ved, mange af jer I siger, I savner knallertvideoer, crossvideoer. Tro mig, det gør jeg også. Og jeg skal nok gøre alt for, at det skal blive det samme igen. Men man kan selvfølgelig ikke sige nej til sponsors. Det kan man ikke. Vi kører i 42 i en strækning her. Meget vind, men den er stabil. Du får ikke dead wobble lige meget hvad. En bred ret. En rigtig god bred ret, ligesom min pik. Og den bare kører derudad. Sådan der. Er du sindssyg, mand. Ja, den kører fandme godt. Der er ikke så meget at sige der. Altså for 3-4.000 danske. En helt ny med garanti.
Er du sindssyg, mand? Ja, folkens, det var så bare... Hvad fanden siger jeg, mand? Det var så alt for i dag. Hvis du er ny på kanalen, så husk at subscribe, like den her video. Og så ses vi i næste afsnit. Er du sindssyg, mand? Vi ses.